close up when I'm gone. Or you can tell your friends just what a fool I've been and laugh and joke about me on the phone. You can tell my arms go back into the farm, or you can tell my feet to hit the floor. Get your motor running, do live it on the highway. Sådan, Heine. Så det bliver det usikker på vejene med Christen og Heine. My achy breaky heart, I just don't think you'd understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, it might blow up and kill us. Fest, det var sgu ikke her på line dance. Det var sølvbrødrefest. But if you tell my heart, my achy breaky heart. Jeg ved sgu da ikke, hvorfor jeg ikke er kommet til Rudkøbing. Ja, det er altså, jeg er i Odder lige nu. Jeg er i Odder. Ja, vi vil lave det her program på tur med Heine og Kreds. Ja, jamen det er fint. Det er godt. Det er fint. Vi snakkes ved. Det er godt, du. Hej, hej. Like me anyway. Or tell your Aunt Louise, tell anything you please. Herself already knows I'm not okay. Or you can tell my eyes to watch out for my mind. It might be walking. Heine her er sgu da sådan after ej, vi kan give... Jeg tror, jeg er med til en raf nu. Raf? Hvad fanden er det? Heine, din smalte, der sgu da Raffaello. Nej! Længe. Dong. Heine, du har pengene. Så gerne. Christa. Hej med dig. En goddag. Velkommen til. Da vi til vores sidste træf i Legendalsklubben, ja. Så var jo, at du fortalte din passion for heste. At du faktisk havde sådan et man kan jo ikke engang nærmest kalde det et fritidssted, men det er det måske alligevel. Hvor mange heste har du, Christa? Der er jo lille 8 her. Der er 8. Er der også noget med ild og sådan noget? Ej. Nej, det er ikke den slags ridning, du går til, hva'? Ej. Men Christen, han praler sådan, at han godt kan finde ud af sådan noget med heste. Jamen, når du nu sådan er vant til heste, kan du så lige hjælpe mig med at få grimer på dem? Fordi det kan være, de smager.